skrues jeg tæt eller andet, der hænger mig, så skift den igen. Så er det stativ og knækket, så. Og der er en, der er væk i, jeg ved ikke, hvad der er. Så er der nogle klemme døren. Det er hele tiden, hele dagen sådan her. Det er mange timer, jeg farer rundt sådan her, og laver en lille små ting. Så det er sådan, jeg forsøger at klare mig længere. Jeg skal nå at drikke også noget, men altså, jeg vil lige være lave noget med det der tøj. Jeg tager sådan af det der store stylet. Skal jeg skille de der ikke? Sådan der lidt. Står på syv. Så lad nu bare stå lidt der. Og lidt sok her. Og sok. Det passer ikke sammen det her. Det gør de aldrig der. Jeg ved ikke hvor de rører hen, men det gør de. Og der er to pære sokker der, som ikke passer sammen. Så må jeg bare lade dem ligge sammen. Jeg ved ikke, hvorfor det gør, men det gør ikke. Så der så den faktisk der top til det. Stik omkring. Så skal det så set bare lige lægges på plads nu. Det skal ikke lægges på plads, det skal bare lægges herop. Jeg har lidt sokker her. Der er også lidt underbuks. Skal ikke ligge herop. Der ligger også lidt sokker der. Må lige kigge lidt, fordi det er i hvert fald på gulvet. Der ligger poser ligger her. Så det er nemmere. Må lige stille penge, så taber det. Sådan der. Jeg kan lige lave folderen til det her.
Monko. Værsgo. Delete. Spinek. Mercaris. Simpel glemt at putte Kai ned. Jeg har glemt at putte i top. Så kunne jeg hoppe bad i morgen og barbere mig. Så risen er sådan set færdig allerede. Om 5 minutter er risen færdig. Så bliver den skruet ned på 6 eller sådan noget, de der ikke der. Vi har et par minutter mere. Nu er det kørt rundt, der er nogle kanter, der varmer, og den ene sted den anden her. Så jeg vil stoppe videoen, så lige har et par minutter for mig selv.